God aften, damer. Jeg har fået et brev i dag fra Nicky Nielsen, mener han hedder, til efternavn. Med en juice, en væske, som Peter Klodsgaard har blandet. Vores egen bamsefar. Yes. Der var også en udfordring, der gik på tur. Og der var jeg da så heldig at få lov til at være med på den. Så den synes jeg da lige, vi skulle prøve. Jeg skal lige sætte noget vat i den køjle her. Sådan. Yes. Og jeg kører den på en single coil. En lille smule OCD. Jeg må gerne kunne se køjlen. Sådan. Den single coil på iStick 50 watt, som jeg har fået i dag. Jeg har slet ikke pakket den ud endnu, så jeg har ikke engang fået lov til at dufte til den. Det synes jeg bare er fair. Jeg tog sådan her. Det er rigtigt, det var en Dr. Death, det var det den her. Dr. Death. 50-50 VGPG 15%. Faktisk en fancy rød farve. Det må jeg sgu sige. Det kan sgu ikke duft. Noget jordbær og hindbær, synes jeg. Der er ikke andet at prøve. Jeg fik at vide, at der var en smule halskras. Men det må man da sige. Sådan. Det bliver på en upper dripper med Airflow drip tip. Den læser 0,6 ohm på 50 watt. Ja, lad os lige lægge lidt sådan stille over det. $36. Vi prøver. Ja. Halskras. Det tror jeg. Jeg er der på. Der står jeg i. Fy for satan. Puha. Den kan jeg godt nok ikke klare. Nu kan jeg ikke huske, hvad der var det næste. Men stærkesteg.
Op med lampen.